Hvad så, folkens, på min kanal på YouTube? Først og fremmest, inden jeg går i gang med noget her, så vil jeg bare sige tusind tak for de nye, der er kommet til. Jeg håber, I kommer til at nyde det indhold, der kommer her på kanalen. Det er nogle stykker her på det sidste, der er kommet til, så det er mega fedt. Så velkommen til. Udover det, så vil jeg bare lige lave en lille haveupdate, og så vil jeg egentlig bare lave generelt en lille update, fordi jeg har... Det er lige noget tid siden, jeg har lavet en video igen. Og det skal nok komme til at køre et bedre flow, men jeg har haft travlt. I dag, der er det bare stille og roligt, vi lige slået græs og renset vandfald, der vender jeg lige tilbage til, men vi er simpelthen gået i gang med terrassen her, og ja, jeg har fået malet og malet og malet, og wifi har hjulpet med at male, og så har vi fået malet endnu mere, men jeg har fået sat stolper op, og fået malet loftet, og fået lavet udhæng har jeg fået lavet her, og der er sat spot i. Bagvæggen blev malet sort, der kommer lister op på hele bagvæggen. Ellers så er jeg bare gået i gang her og lige fået lagt de første brædder. Og så videre og videre og videre, men det er sejlivet. Og det tager eddermame noget tid det her. Det er noget større terrasseprojekt, end jeg har lavet på noget tidspunkt her i haven. Men det bliver sindssygt godt, når at hele det her, hele det terrasse her, det bare kommer til at gå hele vejen hen forbi her. Og vi bare kan sidde herinde under og bare nyde det her til sommer. Det bliver sindssygt fedt, mand. Så skal der købes møbler altså noget tidspunkt, men det er stille og roligt. Men alle ting er begyndt stille og roligt at springe ud. Og jeg plejer jo gerne lige at lave sådan en årlig video, hvor jeg lige går haven rundt. Til jer, der kender min kanal, så har I nok set noget af det før. Til jer, der ikke kender den, med mindre I har været inde og kigge før, så, ja, så laver jeg en del med vandfald og sådan noget. Og det har vi lige fået renset i dag, så godt vi nu kunne. Der er stadigvæk meget alge, men så godt vi nu kunne lige fået renset pumpen, fordi der var nærmest ikke noget flow på mere. Men der er god gang i den nu. Og det hele det spiller. Og om aftenen, der er jo LED-lys i, så der er lys over det hele. Det er mega fedt. Det er bare hammer godt. Og så har jeg et lille vandfald herinde, det har jeg også lige fået renset lidt. Men altså... Det er svært at holde det vand der. Der var en, der skrev til mig derinde, at jeg kunne købe nogle vandplanter og putte i. Og det havde jeg også overvejet, men det er simpelthen så lille den åbning, så jeg vil være ked af, hvis jeg ikke kan se vandet komme ned i. Men det store herhenne, ja, det kører, og det spiller. Og det er altså bare nu, jeg er ved at være oppe på, hvad er det, en 3-4 år, den pumpe der, den bare har kørt. Og nu skal man ikke jinx det, men det æder med M&I's. Nice. Nu tager vi bare lige hurtigt en tur rundt, så det ikke bliver en alt for lang video. Og nu står jeg selvfølgelig lige i solen her, så kan I ikke se mig ordentligt, men ja, vi prøver lige at tage en tur rundt, stille og roligt. Det hele er ved at springe ud, som sagt. Det bliver bare hammer godt. Og vi fortsætter lidt vores skovbund herude i kanten i år. Fordi at vi gider simpelthen ikke at, ja, vi gider simpelthen ikke bruge så meget energi og kræfter på det. Så nu må vi se. Men altså, det kommer stille og roligt det hele. Så det skal nok blive godt. Roserne har vi klippet fuldstændig ned i år. Der er mange af dem, der er begyndt at skyde stille og roligt. Kommer med helt nye skud. Så det bliver godt. Ellers så har vi vores lille skyggehjørne herovre. Der er ikke så meget i det. Det byggede jeg for et par år siden, det dæk herovre. Den her, den har lidt svært ved at komme i år. Jeg ikke ved fanden lidt af, det er, der vokser på den. Men der er knopper på det. Jeg ved bare ikke lige... Ja, det ser godt nok lidt mærkeligt ud. Men, nå. Og ja, der er ikke vand i fuglebadene, men det fordamper simpelthen i løbet af no time. Så det er ikke til at holde det skidt, mand. Men prøv lige at se, når det bliver færdigt herovre. I stedet for den store klods af en udstue, vi ikke brugte til noget, fordi der blev ja, minimum 35 grader varmt derinde på en sommerdag, så får vi den fedeste overdækket terrasse, mand. Det bliver så fedt, og vi glæder os så meget. Men hold op, hvor er det hårdt, mand. Jeg har den sidste uge hver dag, 6-7 timer hver dag, svarende til en arbejdsdag, været ude og arbejde på den udstue her. Og det der er i det, det er at holde nu godt fast, fordi jer der følger med på kanalen fast, I ved, jeg desværre blev fyret for mit arbejde. Jeg blev desværre fyret, fordi at, vi havde ikke noget at lave overhovedet. Der var knap nok noget at lave til én mand, så det var mega nederen, vi var to tilbage. Men det er sådan, det er. Men jeg har fået et nyt arbejde, og jeg starter ikke i morgen mandag, men næste mandag, mandag den 16. Så skriv lige
tillykke nede i kommentarfeltet, fordi at YouTube, til jer der kigger på mit seertal, det er jo ikke ligefrem mit arbejde, men jeg har bare gået og hygget mig med det her, mens jeg har gået hjemme, og vil selvfølgelig fortsat lave videoer til jer. Jeg har fri hver weekend og hele pivetøjet, så det bliver hammer godt, mand. Men jo, nyt arbejde starter den 16. Og det bliver bare mega fedt. Fedt, fedt. Skal du tillykke dernede? Og så husk lige at like videoen også, så snøv jo. Men lad os gå videre rundt og kig. Nå, her har vi så lige lidt forskellige blomster, der kommer op. Og det er faktisk sjovt, at de begynder at komme op. Mange af dem her, de har ikke været op sidste år. Så det er også derfor, det er sjovt lige at lade det være herude. Og så lige lade det være sådan lidt skovbundsagtigt. Det kan vi godt lide. Rotodendrummer, det er vi nok simpelthen de værste mennesker til at holde. Jeg tror muligvis et tidspunkt, vi fjerner det, og så har jeg vist lovet mine forældre, de må få dem. Og så må vi se, om de kan sparke liv i dem, men jeg tror ikke, vi kommer til at fortsætte med at have dem. Vi skal bare lige have fjernet alt det lort herovre. Og der er jo alt rigeligt at se til i den have her, så sådan er det. To unge mennesker, der har en have, men det hele det kommer stille og roligt. Den derinde troede jeg faktisk var ved at gå ud. Jeg aner ikke, hvad det er. Skriv lige nede i kommentaren, hvis I ved, hvad den der fætter er. Men jeg tror, det er en fugl, der har skidt et tidspunkt, og så er den lige pludselig kommet. Så det er meget sjovt. Og sivene har vi fået, fået plantet herhen. Ja, jeg har lidt svært ved at komme 100% af med min forkølelse den her gang. Jeg er lidt træls. Jeg ved ikke, hvad fanden det er for noget skidt. Så kan I lige få den på den her vinkel her også. Jamen, det er smukt. Simpelthen så smukt. Jeg elsker vores have. Sådan relativt nem at holde, og ja, det er fint. Nu kommer solen bagved igen. Det må I lige leve med. Men æbletræerne, stille og roligt. Pæretræerne, hembær, vild hembær, som vi kalder. Kirsebærtræ. Der var nogen, der sagde til mig, at grunden til, at det kun blomster på den ene side, og ikke den anden side, fordi det kan være et tosort, men altså 100 på, det er et sort. Så hvis der er nogen, der ved, hvorfor fanden det kun er halvdelen, der blomstrer, så skriv lige ned i kommentaren. Altså fra sidste år til i år, der er det jo skudt fuldstændig i vejret, mand. Så sådan er det. Så har vi fået lavet det bed om hernede. Så det er blevet purløg, mynte, og så har jeg taget de nye skud fra jordbærne og lige plantet dem. Og det har altså fået vand i dag, bare lige hvis der er nogen af jer, der tænker, at det hænger lidt, men det har altså fået vand i dag. Så ja, og det herovre, det faldt sammen. Som I nok kan se, så er det fuldstændig rådent. Og det er min egen skyld, jeg har bygget op og tænkt, det skal nok holde i mange år, men det gjorde det ikke. Så det skal laves fuldstændig om det her. Det bliver meget bedre. Så, gør det. Men ja, stille og roligt. Ellers er der egentlig ikke så meget. Og se. Hvad sagde den? Stod lige en birkes. Og en træls. Men det bliver i hvert fald mega godt, det her udstue lavet om til en overdækket. Når jeg er færdig med det, så har jeg taget nogle billeder af det løbende. Så laver jeg lige sådan en billedcollage, eller hvad det hedder. Og så laver vi en lille video, når det er færdigt. Og så kan I se det. Det er i hvert fald det. Så nu kan vi lige gå hen og afslutte herhenne ved vandfaldene igen, hvor vi startede. Og så har jeg prøvet at holde videoen lidt kortere, end jeg nogle gange kan jeg grunde og brælde herude, mand, i 18-20 minutter. Det ser godt ud som altid. Og det håber jeg da, at I synes. Men ja, husk, og hvad hedder det, like videoen. Skriv ned i kommentaren. Tillykke med dit nye arbejde. Wow, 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 yes, det er fedt. Og hvad hedder det, ja. Så ses vi bare til den næste video. God dag, god aften, afhængig af, hvornår I ser den her video. Og så, ja, bare hej med jer.